Dette er Galifduck Play Game. Nå, er vi begyndt? Nå, men... Ja, skal vi komme i gang med min? Ask me. Og som I kan se, så står det lige her. Lige dernede står det. Så, lad os begynde. Første spørgsmål. Undskyld. Hvor mange spil har du? Den vil jeg svare 22. Der fik jeg lige noget af øjet. Nå ja, men 22 spil. Og næste spørgsmål. Vil en kat hoppe på 2 ben, hvis du bed den i numsen? Nej. Jeg tror faktisk bare, den vil gå normalt. Altså ikke normalt, fordi... Hvorfor fuck skulle jeg også bide den i numsen? Det er jo ingen mening. Nå ja, hvis I kan høre noget i baggrunden, så er det lige... Jeg kan lige skrue ned. Det er fordi, jeg lige stod op, så jeg sidder og ser alt muligt TV. Nå. Næste spørgsmål. Hvad vil du gøre, hvis du bed en hund i numsen? Ja. Den samme person, der skrev det. Og hvis jeg skal svare helt ærligt. Hvorfor skulle jeg bide en kat i numsen og en hund i numsen? Det giver jo ingen mening. Altså, jeg kan ikke bare gå rundt og bide en hund eller en kat i numsen og sige, lækker numse. Vel, det er jo ligesom for klamt. Nå. Men næste. Undskyld. Min kat kan flyve. Det er det, jeg skulle ligeglad med. Nå, nej, det var den historie. Det var en historie, jeg lavede her på nylig. Nå. Så kan jeg lige... trykke. Sådan der. Kan man flyve i det ydre rum i 2 timer uden... Eller ikke flyve i en raket der. Jeg ved det nu. En raket. Ja, en raket. Nej, rumskib. Kan man flyve i et rumskib op i luften uden ilt i 2 timer? Nej, det kan man ikke. Der er intet luft op i rummet. Så det vil ikke kunne lade sig gøres. Men det var den Ask Me. Vi ses.